Tak skal du have. Det er vel nok godt, man ikke bor i Amerika. Altså, hvis jeg mødte sådan en kidnapper, så skulle jeg dreje halsen om på ham. Ja, det er vel nok forfærdeligt. Hvis det sådan der, kunne der børnene være. Er der nu noget så sødt som små børn? Frøken må meget undskylde, men det er ham pyromanen her. Han skal have nogle smæk. Vil du tildele den herre 3 dask i halen? Jeg vil, ja. Jeg tror, at det der med smæk, det er ikke noget, jeg kan. Nå, ikke det. Så værsgo, farvel. Få hjem med dig. Værsgo, farvel. Tak, tak, farvel. Vel, tak, tak. Ej, lad bare være. Du kan jo heller ikke. Så... Hvis ikke jeg skulle kunne, vent kunne så kunne. Må jeg få en 15 øres iskage? Ja, det skal de få. Værsgo. Der har du den. Kan du så være artig i fremtiden? Kan du det? Vel? Den er mægtig fin. Gå her og fugle. Så giver jeg dig jorden en iskage. Jamen, hvad er det? Nu græder I jo ikke mere. Så er det ikke nødvendigt med den is. Må vi så få 7 iskager af de bedste?